gamle fancy arbejde. Hun kan endnu, den gamle. Det går ikke så stærkt mere. Men lysten er der. Men hun er jo også over 14 år nu. Og en lille tistår skal man også lige have tid til. Der kommer hun. Stille og roligt. Fandt vi en kanin. Den må også med hjem. Nu forsvinder hun ud i det grønne. Ja, jeg tror hun er der. Der kommer hun. Med en due. Jytte er jo så stolt af hende. Det forstår mig også godt.
7. Gamle fænsel. Og har hun hentet 7 stykker vildt. Og blev beskidt. Snavset. Stadig en flot hund. Stolt ejer. Kan jeg slukke? Jeg har hentet det der, ja. Ja.